Smurfunne. Kloge ord og mobile musik. Nogensinde i smurf. What? Alt i fred for smurfunne. What the fuck? Alt i fred. Er klar. What the fuck? Nogle huse. Oh, hello there. Gammel smurf til svøm til mig. Gammel smurf til svøm til mig. Jeg holder et af sit berømte foredrag. What the f***? Her er det nye vindmølle-lejesæt. What is that? Vindmølle-lejesæt. Det er smølf.